Jeg vil gerne fortælle overførslen af en nerveimpuls. Og her der ser vi den præsynaptiske nervecelle, som er her, hvor nerveimpulsen kommer fra. Og hernede den postsynaptiske nervecelle, hvor at nerveimpulsen kommer til. Og herover der blev åbnet for nogle porte, og det skyldes spændingsændring op fra aksonet, som befinder sig heroppe. Og ved de her porte, der bliver så åbnet for calcium, som kommer ind i nervecellen. Og her ser vi nogle blærer, som indeholder signalstoffer, som så er de her transmitterstoffer. Og grundet calcium, så bevæger de sig så ned mod overfladen, og grundet en aksotose, så bliver de her transmitterstoffer så frigivet, og de sætter sig ned på receptorerne. Og her passer de til, og de åbner så op for nogle porte, hvor at der så bliver ved hjælp af enzymer, så bliver de så nede, hvor natrium så kommer ind, og det bliver sendt videre som en nerveimpuls hernede ved postsynaptiske nervecelle. Og det er så ikke alle transmitterstofferne, som kommer til at sidde på receptorerne, og de kommer herover i pumpen, hvor de bliver genoptaget og bliver pumpet ind i nervecellen, hvor de så kan blive genbrugt.